Jeg er universelt lækker. Utrolig flot mand. Og altså ved jeg, hvis Katrine Bryding mødte ham, så ville hun nuppe ham. Jamen altså, det har jeg forklaret jer mange gange, der gør det hele perfekt. Jamen altså, jeg er utrolig glad for Yasin jo. Det ved Yasin. Ja. Så jeg tænker ikke så meget over det der med, hvor meget Yasin han larmer, fordi han har jo altid været lidt sådan et pragteksemplar for mig. Ja. Chokolade. Nej. Det er nok matematik. Aner det. iPad. Der er kun et hold, der tæller, og det er FCK. Herre Brøndby. Det har jeg altid gjort. Det ligger ligesom i, de kan ikke spille fodbold. De er pivringe til fodbold, og ja, så dem kan vi ikke lide. Ja, ærligt talt. Gå ind og besætte angriberposten, og så, ja, det vil jeg godt kunne. Jeg kan så godt lide. Jeg synes, det er fantastisk. Det er fedt. Jeg elsker din ø. 8. A. Nej, det kan jeg simpelthen ikke lide. Nej. De larmer af helvede til. Ja, de er fantastiske.